Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg spille lidt spil-agtigt, jeg ved bare ikke hvad. Måske det her. Der er mange sjove forskellige spil i, og så Hamburger. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos out in the street. Tacos. Baba boy. Jeg føler, at den har været kedelig, så jeg skal lave en. Nej, jeg tænker faktisk, det var det for i dag. Okay. Ja, det var det for i dag. Hej guys, farvel, ses i næste video. Moin!